dag har sundhedsministeren fået den første statusrapport over omfanget af kvinder, der står på venteliste for at få undersøgt mulige bivirkninger af HPV-vaccinen. Det er en, der gælder mod livmoderhalskræft. Jeg har ventet siden omkring juni måned. Ja, siden 1. juni har det været muligt for læger at henvise kvinder, der har mistanke om bivirkninger fra HPV-vaccinen til særlige sygehusafdelinger i de enkelte regioner. Men af de kvinder, der er blevet henvist, der står over halvdelen på venteliste, viser den nye redegørelse, og ventetiden den kan være lang. Den varierer nemlig fra 14 dage helt op til 9 måneder. Det vi i hvert fald kan sige i forhold til ventetiden, det er vores afdelinger, også der, hvor der er lang ventetid, og det er jo en forventet ventetid, vi taler om her, at der gør man, hvad man kan i forhold til at komme hurtigt i gang med udredningerne, til at få dem afviklet så hurtigt som muligt, blandt andet også ved, at man laver noget ekstra arbejde. Ja, Peter, hvad siger den her rapport så om den mulige sammenhæng mellem symptomer og HPV-vaccinen? Altså, rapporten fokuserer faktisk ikke på den slags. Det den først og fremmest fokuserer på, det er, at den giver sundhedsministeren et billede af, hvordan går det så med at hjælpe de her piger, der har de her problemer. Men hvis man hører på vandrørene, hvis man læser rapporten grundigt mellem linjerne, så er man alligevel inde og berører det. For jeg kan se, at flere af de her 5 regionale centre, de et eller andet sted antyder, og omkøbet mere end antyder, at de symptomer, som pigerne og kvinderne kommer på, minder om det, der hedder funktionelle lidelser. Altså en tilstand, hvor hjernen og kroppen er overbelastet og ikke fungerer normalt. Så alle er enige om, at de her piger og kvinder, de har det rigtig skidt, men lige under overfladen, der lurer altså en enorm debat mellem eksperterne, om deres symptomer kan skyldes HPV-virus. Ja, hvad er det så typisk for symptomer, som pigerne beskriver, at de oplever? Det er hovedpine, det er åndenød, det er træthed, det er smerter i hele kroppen. Altså 1300 danske kvinder og piger er henvist til de her klinikker. Ud af de 500.000, der er vaccineret, det svarer til cirka 1 ud af 400.